Kun nogle svage plaskelyde, der lige så godt kunne være svaner, afslører, at en flok robåd i dette øjeblik med englænder ombord i ly af mørket er ved at omringe konvojen. Så hvad gør Peter Jakob Larsen? En ung og nyudpeget kaptajn, der nu har fejlet på sit livs første, men også største og vigtigste mission. Det her er Genfortalt Nordjylland, baseret på sande beretninger om de nordjyske kapere, strandinger og menneskeskæbner i tiden omkring Englandskrigen i 1807.